Forskningsmiljøet på Det Kongelige Danske Musikkonservatorium er mangfoldigt. Det tager udgangspunkt i mange forskellige aspekter af musik og stiller skarpt på kunstnerisk relevante spørgsmål. Jeg hedder Jesper Andersen, og jeg er lektor og leder af tonemesteruddannelsen på konservatoriet, hvor jeg underviser og forsker i musikproduktion og lydteknik. Det, jeg synes, der er spændende ved at arbejde som tonemester og med lyddesign, det er, at man er en slags fødselshjælper, der skal virkelig gøre en kunstnerisk vision. Så der er en komponist eller en musiker, som vil have en kunstnerisk oplevelse til at foregå for et publikum. Og hvis der så skal noget teknologi med, så skal man ligesom være med til at få det til at ske. Og der trækker man på en teknisk, men også på en videnskabelig viden i forhold til højtaler og akustik, og hvordan lyden udbreder sig i et rum, og hvordan man opfatter lyd, og hvordan vores ører virker, og alle sådan nogle ting. Helt overordnet forsker jeg i mødet mellem musik og teknologi. Altså, hvad sker der, når musik skal formidles gennem teknologi? Musikhistorisk har vi jo helt fra, sikkert så længe der har været mennesker, har vi haft musik, men det er jo i de sidste 100 år, har vi et skift, hvor når man hører musik, er man pludselig ikke sammen med andre. Man hører det igennem en højtaler eller en smartphone eller et eller andet sted. Så det er ikke så tit mere, at vi ser dem, der spiller. Vi får musikken igennem teknologi, og det er ret spændende at se, hvad er det så, der sker i det møde. Og det er egentlig det sådan helt overordnet, som jeg forsker i. De studerende, som jeg har herinde på konservatoriet, bliver inddraget i projektet sådan i forskellige faser. Det kommer lidt an på, hvor jeg er henne i min arbejdsproces, hvornår det giver mening at have dem med. For tiden arbejder jeg med at forbedre musikopfattelsen hos brugere af cochlear implants, som er en slags høreapparater, som faktisk er en elektrode, man kan få opereret ind i øret, der kan give hørelse til døve personer. Det vil sige, at det er ikke en mikrofon og en højtaler, som et traditionelt høreapparat, men det er faktisk en elektrisk hørelse, som kan genskabe hørelsen. Og det er jo ret fantastisk. Man kan pludselig forstå tale, gå fra at være døv til at forstå tale, men musik lyder rigtig forfærdeligt dårligt. Så der er et forskningsområde der, som jeg så er gået ind i. Og lige nu arbejder jeg med faktisk at skrive en kæmpe gennemgang af al tidligere forskning på det område. Det har der ikke været lavet i mange, mange år. For at samle sammen og sige, hvad ved vi egentlig om musikopfattelse hos brugere af cochlear implants. Og det vil så ligesom kunne komme andre forskere til gode, det vil sige, de ved ligesom mere om, hvad er det, vi skal, hvor er videre forskning, hvor kan vi gå hen. Industrien får også et nyt blik på, hvad er det egentlig for nogle produkter, de laver, og brugerne kan lære mere om, hvad er det egentlig for et liv, og hvad muligheder har de i forhold til at have et musikliv med cochlear implants. Konservatoriet i sig selv samarbejder som regel med universiteter for at bedrive forskning, og mit PhD-projekt det er i samarbejde med Aalborg Universitet, og så er Dansk Teknisk Universitet, altså DTU, er også med. Vi har for eksempel haft et stort laboratorieforsøg, hvor vi prøvede at undersøge, hvordan man kan understøtte melodiopfattelse med vibrationer i hånden. Og en del af de personer, der har siddet, det har været studerende herfra, som har været med, og som selvfølgelig igennem det også har lært om hele projektet og hele den opsætning, og sige, hvad vil det egentlig være at sige at lave en laboratorietest. Forskningen den er med til at skærpe den samtale, der er om musik, og den refleksion, der er om musik, også i fællesskabet mellem studerende og lærere. Så det vil sige, at lærere, der arbejder med forskning, kommer fra et videnskabeligt refleksionsrum omkring det, de arbejder med, som er en god vitaminindsprøjtning til det kunstneriske rum, de også kommer fra. Og det kan simpelthen optimere undervisningen og kan ligesom give nogle nye perspektiver, man kan tage med til de studerende, som i sidste ende altså hjælper dem til at blive endnu bedre musikere. Med forskning på konservatoriet arbejder vi målrettet på at udvikle og kommunikere vores viden til omverdenen på en kvalificeret måde, så vi kan tage aktiv del i faglige samtaler og videndele med andre discipliner.